Jeg vil lige vise vores nye små kaninunger frem. I dag der er de 11 dage gamle, og det er januar måned, så der er meget koldt. Deres mor har prøvet at have unger en gang før, så hun er god til at passe på dem og har lavet en rigtig god rede til dem, så de kan holde sig varme. De har ikke fået øjne endnu, men det varer ikke længe før de åbner dem. Det bliver en af de næste dage. De er meget aktive, selvom de ikke kan se noget. De har små tykke maver, så de får godt med mælk af deres mor. Man kan se, den er lige tæt på at skubbe med sine øjne. Deres mor, det er en Teddy dværgkanin med lang pels, og det tror jeg også, de får dem her. Deres far er ikke langhåret. Han er det, jeg kalder for en mini-løvehoved. Hans mor var en Teddy, og hans far var en lille hermelinkanin. Så derfor så er der stor sandsynlighed for, at de her unger de bliver langhårede. Jeg vil filme dem igennem deres opvækst her hos os. Så hvis I har lyst til at følge dem og se dem udvikle sig, så kan I trykke på abonner på vores kanal her på YouTube. Og så får I besked, når der kommer nye videoer op. De bliver helt sikkert utrolig nyttige. De må hellere tilbage til deres mor. Men nu, der laver de jo ikke andet end at sove og så spise et par gange om dagen, hvor de får tilbudt mad fra deres mor. Om 1 til 2 uger, så vil de hoppe ud af reden og begynde at spise selv.